To odvezne. Dost už bylo. Kommer der så også 2010 printet ind i? Hvad siger du? Bliver 2010 så printet ind i? Nej, der kommer sikkert en trækiste rundt omkring, og så ind i den eller herned i den her åbnede kiste lægger vi et nyt dokument. Der kommer 2 dokumenter fra sognepræsten, også lavet et, der bliver skrevet på latin. Men vi har fået skrevet et dokument på Thymaras eget papir ved vandværket, hvor der på tjekkisk og dansk står, at den bliver åbnet.